Hej, vi vil lave en squat eller video. I mål har vi Joe Hart. Han er en rigtig god målmand. Han er sådan standard. Han er ikke sådan helt vildt god. Første centerback, det er ved Marlin. Han er rigtig god. Han er både hurtig og god til at hætte. Han har scoret 2 mål for mig. Og så har vi Company. Han er rigtig god. Han er rigtig hurtig, og så er han også meget stærk. Og her har vi Peppe. Også en god centerback med meget aggression. Og venstre midt er det Nani. Han er hurtig og har et godt skud, og så har han også 5 stjerner finter og 4 stjerner svag fod, som er rigtig godt for en spiller. Og centralt defensiv midt, der har vi Touré og Xabi Alonso. Touré, han er fin nok. De er begge to rigtig gode. De har et godt skud og er gode til hjemme i forsvaret, og Touré er jo rigtig stærk. Og højre midt, det er Di Maria. Han er højre midt og så en venstre fod. Og han kan kun sådan skyde. Han kan ikke rigtig lave indlæg, fordi han kun har 2 stjerner svag fod. Ellers så er han en rigtig god spiller. Og central offensiv midt, det er David Silva. Også en rigtig god spiller. Han har også kun 2 stjerner svag fod. Altså, det kunne godt være lidt bedre, og det er ikke så godt, men det er fint nok. Og vores to angriber, det er Balotelli og Luis Suarez. Balotelli, han er en rigtig god spiller, nok holdets bedste spiller. Han scorede 13 mål i 11 kampe.